Undskyld. Bare blive ved. Hvad hedder du? Jeg hedder Seth. Hvor gammel er du? Jeg er 19. Ved du, hvem jeg er? Ja. Er du ved at lede efter bokser? Ja. Hvorfor stopper du så? Bad dig om at fortsætte. Undskyld. Jeg tror bare, jeg... Så spurgte dig, hvorfor er du stoppet, og du valgte at slå på sækken ligesom en lille tøs. Ind i ringen med dig. Vis, hvad du kan. Og to. Og fire. Og seks. Otte stykker. Jab, jab, kryds. Og igen, kom. Seks. Lige op og klart hul på nu. Bare lige ting. Jakken, ikke?